Hej, jeg skal prøve at forklare lidt om fordoblingskonstanten og halveringskonstanten i en eksponentiel sammenhæng. Hvis man kigger på et koordinatsystem for en eksponentiel sammenhæng, vi kan tage en, der er voksende her, som hedder y er lige med b gange a i x'te. Og vi ligesom har nogle værdier heropad og tilsvarende på x-aksen. Hvis vi tager fordoblingskonstanten først, jamen så er det noget, der fordobler. Det er så i en stigende sammenhæng. Hvis man går ind og aflæser y-værdien på linjen her og går ned, jamen så den y-værdi, det der svarer til den dobbelte, hvis vi har y1 her, så det dobbelte af det, jamen det hedder selvfølgelig y2 heroppe, kalder vi det. Det er jo så heroppe. Og y2, jamen det svarer faktisk til 2 gange y1. Så det svarer jo til det dobbelte. Og her der kan man så gå ned og aflæse på x-værdien hernede. Og her har vi x1 og x2. Og den her, det forhold her, jamen det er faktisk fordoblingskonstanten, som man kalder T2. Og formen for T2, jamen den hedder, hvis vi skriver den her over, den hedder T2 er lige med log 2 divideret med log a. Og hvis vi så kigger på forskriften for en eksponentiel sammenhæng, jamen den kan vi jo egentlig også, altså hvis vi den kan vi jo også tage for de to punkter, så for eksempel y1, det vil svare til, det er b gange a x1. Og tilsvarende kan vi sige, jamen y2 er lige med b gange a x2. Og tricket for dem her, når man skal bevise den her, det er jo så at dividere de to. Så der står y2 divideret med y1 er lige med b gange a x2 og b gange a i x1. Ja, men den her kan vi jo så reducere til, så der står med potensregnereglen a x2 minus x1. Og så skal vi prøve at kigge på her, jamen hvad er y2 divideret med y1? Jamen hvis vi kigger herover, så har vi den faktisk allerede her. y2, jamen det er jo, hvis vi reducerer den her, jamen det er jo, hvis vi dividerer med y1 her, så står der faktisk 2 er lige med y. 2 divideret med y1. Så der står faktisk 2 her. Og hvad er det? Altså x2 minus x1, jamen det er jo forholdet her, der hedder T2. Så hvis vi ligesom skal, der kan man jo egentlig skrive, at det her, det er jo T2, opløftet i T2, det svarer jo til hinanden her. Og når vi har i den ubekendte potens, så skal vi bruge logreglen for at isolere T2. Og der tager vi jo så, her der står det jo faktisk gange, så hedder den jo faktisk T2 gange log a log 2. Og for at reducere den yderligere, jamen så vil der jo så stå T2 divideret med log 2. Eller der står T2 er lige med log 2 divideret med log a. Og så har vi den.
Tilsvarende med halveringskonstanten, hvis vi lige tager forskriften for den, jamen så hedder den t1/2 er lige med log en halv divideret med log a. Og hvis vi kigger på et koordinatsystem, jamen så er det for en aftagende eksponentiel sammenhæng. Så hvis man har en y-værdi her, og så tager det halve, går det halve nedad her, og siger, jamen det er her. Her der har vi y1, og her har vi y2. Og vi har en x-værdi her, der går ned her, x1, x2. Og den der, den kalder man for halveringskonstanten t1/2. Jamen det vil så svare til på samme måde med fordoblingskonstant, at y2, jamen det er jo egentlig y1 gange en halv. Det giver y2. Og hvis vi så kigger på samme metode, vi brugte heroppe med at dividere de to punkter med hinanden, jamen så i stedet for at der står 2 her, så vil der så stå en halv er lige med a x2 minus x1. Og så vil man reducere yderligere. Så vi tager log a gange log. Det her, det svarer jo så til t2, eller undskyld, t1/2. Nej, nu vrøvler jeg om igen. Den tager vi lige igen, den her. Det er selvfølgelig omvendt her. Vi skal have t1/2 isoleret, så vi er i gang med log a. Og herover har vi jo selvfølgelig log en halv. Og for at isolere t1/2, så dividerer med log a. Så den hedder log en halv divideret med log a. Og så har vi den igen her. Så det var lidt om fordoblingskonstant og halveringskonstanten og beviserne for dem. Tak.